lang tur. Jeg tror bare ikke 27 minutter nu. Og 3 timer til. Jeg tror ikke engang, det er nok. Jeg tror ikke, man kan køre det op på 4 timer. Jeg skal jo også have lidt pause og sådan noget. Banska Petrista. Så klokken er næsten 7. Det virker rigtig mørkt. Det er der altså nogle gange. Ja, det er sådan en by, vi lige laver en runde i. Men der kan du også simpelthen også vælge job herfra. Det var bare lige en runde her. Det er klart, det tager altså også tid, hvis man gør det i 10 byer. Grundlæggende er det, man skal. Man starter her, man skal køre 50.000 km med job. Så må man selv vælge, om man har lyst til at køre 60 gange 1.000 km. Eller 100 gange 500. Men det er jo bedst at
lære at rase og afslutte dit job, når man nu starter med et, som man ikke kører det over mange dage? Jeg mener, vi starter med et job nu, så det rast og kører det færdigt, så man ikke pauser det, og så skal man ikke huske noget som helst. Stop her, eller hvad? Må den da blinde rød. Det er sådan noget lidt hurtigt noget. Jeg ligger og kører. Den vej kan man nok ikke komme ned på.
Så er vi vist i Polen. Yes, PL Polen. Se, det er den der måde, de bygger på her. Det er meget fint. Og nu kører vi så en anden vej op igennem Polen. Vi har ikke været her før. Så har vi ikke. Vi kører der de her veje her. Men Polen er jo meget stort. Der er også alle de her veje. Der er masser af veje i Polen. Tonsvigt til veje, og de har endda plads, mere plads. Her, de har mere plads, der og der. De kan godt lave mere. Og her. Og her. De har masser af plads endnu, og der. Lige se hvor grænsen går. Det er grænsen til Polen, ja. Så de har altså masser af plads nu. Krakow kører vi vist igennem. Og snart under 4.000. Så det er en lang tur. Men der er selvfølgelig også en lang sejltur. Så jeg ved ikke om hvor meget der er at køre. 3.000 at køre.
er fint nok, så racer vi bare nordpå igen. Der kan jeg godt lide at køre, så det er okay. Ole Larsen, transport. Så det er med en Super 80, Super 40, 60, 40. Så er det Ole Larsen der. Jazzy Cats AI-trafik. Skal vi ikke køre ind i Ole Larsen der? God tur, Ole. Kør derop. Kør der. Nå, vi vil hellere holde øje med her. Så er vi i Krakow. Selvfølgelig også tage et lastvognskørekort, og så simpelthen blive selvstændig vognmand med John Olsen, APS. Men jeg har bare så ingen arvinger. Men det kan man jo sælge i sin firma. Tænk mig at køre lastbil. Det er lige det med kørekortet. Ja, det har haft et kørekort. Jeg skal selvfølgelig bare starte med at tage kørekort til en bil. Og selvfølgelig jeg skal også tabe mig i vægt. Så, men det er jo fint nok, som jeg gør nu, at jeg stopper med at ryge og drikke. Det er der i hvert fald lidt skridt, at jeg ikke har de der drukture. Dag. Så man kan selvfølgelig ikke gå og drikke, når man kører lastbil, kan man selvfølgelig ikke gå og være super tømmermænd, og det duer ikke. Ja, har man drukket en hel flaske spiritus, så er man altså ikke frisk to dage efter. I hvert fald ikke i min alder, så går der altså 5 dage eller mere. Drikke så kanonfuld et to om natten, og så to om man kan køre lastbil om aftenen kl. 6 aften eller sådan noget. Ja, det kan man altså ikke. Det kan man da nok godt, men man har altså stadig masser af alkohol i blodet. Men man kan altså sagtens drikke alkohol. Bare ikke drikke så meget, og jeg skal også bare drikke langsomt. Så jeg jo ikke drikker 3-4 øl over en lang aften, så det var jo ikke så fuldt, at man dog nok stod på benene. Så, men det er altså også den måde, man bliver alkoholiker på. Altså dem, der drikker 3-4 øl hver dag, stille og roligt, uden at
være fuld. Ja, så du drikker altså, du må sige, 3 øl hver dag. Det er altså 100 øl om måneden, så... Så er der altså 100 øl. Hvis man drikker 3 øl hver dag, stille og roligt. Det er 100 øl. 3-4 øl. Så hvis man drikker så pløret stiv en gang om ugen, 10 øl. Så drikker man faktisk under halvdelen af de mennesker, der gør det. Ja, man behøver ikke engang drikke 10 øl. Man bliver allerede meget, meget fuld. Hvis man drikker 6-8 øl, så er man da godt fuld. Så jeg kan drikke 10. Det er så rigeligt fuld af 6-8 øl. Nå, så mener jeg, det er så bedre at drikke 6-8 øl en gang om ugen, end at drikke 3 øl hver dag. 2 øl. Og så skal man bare drikke 6-8 øl en fredag aften eller lørdag aften, og så skal man ikke drikke resten af ugen. Det er så nok bedre, så lige drikke et par shots. Ja, sådan 6-7-8 øl, og så lige 2-3-4 shots. Så er man da rimelig godt kørende. Men det skal jeg ikke til at gøre nu, fordi nu har jeg ikke røget i over 1,5 år. Jeg får lidt fart på den her lastbil, så det kommer nok at køre den fine vej her. Jeg kan sagtens køre 4,65. Men man kan godt se, at det er sådan noget ældre. Der er nogle tekster, der er meget, meget gamle. Jeg har fået tekster også på den her vej her.